Ja, lige skudt en buk for den stige der. De slogs derhenne, ja, den der. De tætte krat derhenne på min dårlige side. Jeg kunne faktisk have skudt den på den gamle stige derhenne. De slogs dernede, to bukke. Og så spændte de ud den vej. Ude på Margrethelunden der bagved. Og så kom den gående tilbage her, langs med her. Jeg følte den helt på min gode side helt langt her. Og I så det jo på. Fint. Den gik så herhen. Solen er nu til herhen med bagdelen til mig. Spejlet sig konstant og hele tiden. Men lige ingenting. Og så vendte den en lille smule siden til. Og så jeg tog skuddet. Og så løb den derop. Og så løb den herhen. Og det er ikke mange meter, den er løbet. Det er effektivt. Ja, pinen den er så åbenbart knækkende ved siden af den. En lille fin buk. En lille, lille fin afskudsbuk. Det var lige præcis den, jeg gerne ville skyde. Lige præcis den, jeg gerne ville skyde. Ja, jeg kan se det. Rigtig dårlige gener har den. Jeg snakker om, den skal altså væk, den her. Så det var effektivt. Ja, I så det. Jeg sad oppe i stigen derovre. Det er bare fedt. Kom hen i. Så fik jeg den. Sådan skal det gøres. Fed aften. Træk og slips her, andre.